Hvis nu jeg siger, zum wilden Hirsch. Hvis jeg siger, General Carnaby. Hvis jeg siger, Broadsword Calling Danny Boy. Broadsword Calling Danny Boy. Er der så nogen, der ved, hvad vi snakker om? Ørneborgen, nemlig den fantastiske film, baseret på Alistair MacLeans bog fra, jeg tror filmen er fra 1968, med Richard Burton og Clint Eastwood. Og det var den fantastiske komponist Ron Goodwin, der skrev musikken til den. Og der skal vi spille lidt fra. Så her der kommer, i første afdeling, der spillede vi jo Dam Busters, som var en engelsk krigsfilm. Nu skal I høre, hvordan det lyder, når amerikanerne tager over og laver musik til en film. Vi er også lige rykket 20 år frem i tiden. Men prøv at lægge mærke til, hvordan musikken er helt anderledes, end den var til Dam Busters. Thank you.
Tusind tak skal I have. Where Eagle Stare, som den hedder på originalsproget, eller som vi kender den herhjemme fra Ørneborgen.